Velkommen til det her naalakkersuisuts pressemøde om landskassens likviditet med fokus på krisestyring af landskassens likviditet er emnet i dag. Og velkommen alle sammen. Som det viser, så er covid-19 en stor indvirkning på landskassens likviditet, så derfor har vi iværksat og gennemført en række hjælpepakker for at holde hånden under erhvervslivet og de ramte lønmodtagere. Nu er fokus på landskassens likviditet, der er forudsætningen for, at naalakkersuisut kan agere proaktivt ud fra en forudsætning om en stor usikkerhed om udviklingen. Her i præsentationen, der vil vi fremlægge scenarier for landskassens likviditet, også under hensyntagen til de forventede økonomiske udvikling i kommunerne og de selvstyrede aktieselskaber, samt initiativer til at afhjælpe problemet med at sikre tilstrækkelig likviditet i landskassen. Naalakkersuisuts målsætninger på landskassens likviditet. Der er der forskellige tiltag. Som det første, tilstrækkelig likviditet skal sikres, så vi sikrer løbende har likviditet i landskassen til at afholde de basale drifts- og coronarelaterede udgifter og nødvendige hjælpepakker, uagtet om krisen varer i 6, 12 eller 18 måneder sågar. Og som det næste, en reduktion af almindelige udgifter for at muliggøre omprioriteringer, og der er opgaveløsningen startet. Der har vi fokus på at nedbringe udgifterne i indeværende finanslovsår 2020 og forslag til finanslov for 2021. Således. Vi ser på nye udgifter med fokus på lokale beskæftigelsesfremmende tiltag, spredt ud over hele landet, faktisk. Det er, hvad vi skal sikre. Naalakkersuisuts målsætninger på landskassens likviditet, altså fokus på købekraft, få begrænset covid-19-regningen mest muligt. Jo større regningen er, desto mere vil det påvirke befolkningens mulighed for forbrug, når regningen bagefter skal betales sidenhen. Det har den konsekvens, at forbruget vil blive mindre i den private sektor end normalt. Hvis vi ser på landskassens forskellige mulige scenarier, dem kommer vi ind på. Hvis
hvis det var 3, 6 eller 9 eller 18 måneder med den epidemi, med forskellige følsomhedsberegninger, er vi i gang med. Hvis vi ser på fælles antagelser, så må vi regne med højere ledighed, og deraf færre skatteindtægter og højere udgifter til understøttelse som naturlig følge. Man kan sige, at jo længere covid-19-krisen varer, desto større fald i den økonomiske aktivitet vil der være. For eksempel forventes et fald i den økonomiske aktivitet på ca. 5% ved en varighed på 3 måneder. Ved en 3 måneders scenarie, altså en kortvarig covid-19-krise, der kan vi se i tabellen her, i grafen her, at likviditetsbudget for landskassen er omkring 1,6 milliard, vil blive udhulet i løbet af de næste 3 måneder, således at de likvide midler ifølge lovgivning så kommer vi under vores, under 7. Et vist beløb efter en vis periode. Således får vi behov for tilført yderligere likvide midler i landskassen. Ja. Minimumslikviditet i landskassen skal normalt være 700 millioner kroner. De skal dække udsving i løn- og anlægsudgifter og opfange pludselige stød, som for eksempel en situation som den foreliggende på nuværende tidspunkt. Forventet minimumslikviditet ligger på omkring 500 millioner kroner på baggrund af, hvad vi har af beholdningen nu. Så kan landskassen opfange virkningerne af kun en kortvarig krise. To følsomhedsberegninger er der. Behandler vi. Hvis vi bliver ramt med 30%, så vil der 400 millioner kroner i landskassen, når det er mindst. Hvis vi går ud fra 60% påvirkning, så vil de likvide midler være 300 millioner kroner i landskassen. Og der er det tilrådeligt at styrke likviditeten via lånoptagning. Det vil der blive behov for, nemlig. Likviditetsbudget i millioner kroner under forudsætning af en 6-9 måneders lang krise, så vil de likvide midler i landskassen og vores likviditetsevne blive udhulet meget kraftigt og hurtigt, så derfor er der behov for tiltag. Ved en længerevarende kriseperiode, så vil det også få konsekvenser. Så må vi for eksempel, så vil vores sundhedsudgifter stige mellem
50-100 millioner kroner. Også fiskeriet vil blive påvirket, selvfølgelig. Således med lidt over 100 millioner kroner i færre skatter og afgifter fra fiskeriet. Det må man regne med. Hvis covid-19-krisen strækker sig op til 18 måneder, altså virusen kommer igen, så vil det også have konsekvenser. Så vil det nemlig være nødvendigt med låntagning udefra. Og en omfattende nedgang af vores økonomi. Hvor omfattende er spørgsmålet afhænger af, hvor hårdt fiskeriet vil blive ramt, da hovedparten af vores eksport i dag stammer fra fiskeriet. Og yderligere så er der negative konsekvenser for bestræbelser på at skabe en mere differentieret erhvervsstruktur. Det samlede lånebehov afhænger af krisens længde og dybde, og det kan risikere at blive op til 2,5 milliard kroner, der er behov for at låntage. Som sagt afhængig af krisens længde og dybde. Naalakkersuisut beder anmoder om bemyndigelse til at optage lån op til 2,5 milliard kroner. Men ved lånoptagelse indebærer tilbagebetaling af renter og afdrag. I dette omfang vil de økonomiske handlemuligheder derfor blive begrænset i en årrække. Uundgåeligt. De struktur- og balanceproblemer, økonomien allerede havde før covid-19-situationen, vil på en række punkter blive skærpede punkter. Og behovet for prioritering i den økonomiske politik skærpes derfor. Og når vi ser på likviditet for kommunerne og selvstyreejede virksomheder, hvis vi ser på status der, så er det nødvendigt med tiltag. For at styrke kommunernes likviditet fastholder selvstyret de planlagte betalinger af skatter til kommunerne, trods en forventning om et lavere skattegrundlag i kommunerne for 2020. En modregning mellem kommunerne og selvstyret af forskellen mellem løbende betalinger og det faktiske skattegrundlag vil ske over en periode med hensyntagen til kommunernes muligheder for at tilpasse den kommunale økonomi. Og selvstyreejede virksomheders likviditet, hvis vi ser på det. De store virksomheders behov for et eventuelt kapitalindskud varierer fra virksomhed til virksomhed.
Selvstyret holder et skærpet opsyn med virksomhedernes likviditet. Særligt hvis krisen varer mere end de 3 måneder. Hvis virksomhederne får behov for støtte, vil selvstyret kunne træde til. Eksempelvis som det skete med selvstyrets kapitalindskud i Royal Greenland tilbage i 2009 under finanskrisen på daværende tidspunkt. Så derfor, altså det er ikke første gang, vi støder på, at man må gøre sådan nogle tiltag. Initiativer for at styrke landskassens likviditet, hvis vi ser på disse. Når forudsætningerne for den nuværende og kommende finanslov har ændret sig så fundamentalt, som covid-19 har forårsaget, så der er behov for justeringer. Derfor vil der ske følgende. Der bliver foretaget kasseeftersyn, justeringer af finansloven for 2020, og som led i forberedelsen af forslag til finanslov for 2021. Og som det tredje, så skal der være fokus på anlægsprojekter, der øger den lokale beskæftigelse. Ved kasseeftersyn, naalakkersuisut vil da foretage et kasseeftersyn med henblik på at få vurderet de eksisterende bevillinger i finansloven for 2020. Hvorvidt der er mulighed for besparelser. Og der kan det blandt andet være en gennemgang af anlægs- og renoveringsfonden, at få identificeret de projekter, der har en beskeden beskæftigelsesmæssig effekt her i landet, enten udsættes eller aflyses. Det samme gælder for projekter, der vurderes til at være mindre påtrængende. Og afsluttende projekter fra Anlægs- og Renoveringsfonden at få tilbageført uforbrugte midler til landskassen. Det er en del af de opgaver, der bliver løst for tiden. Ved kasseeftersyn så skal man få skabt et overblik over vedtagne beslutningsforslag samt lovforslag under fortsatsbehandling i Inatsisartut. Dernæst at få vurderet, hvorvidt forslagene kan fremmes, eller i lyset af de ændrede økonomiske rammer må forkastes. Relevante omprioriteringsbehov som følge af coronakrisen, så vil det på nogle områder være naturligt eller oplagt med aktivitetsnedgange, mens der også vil opstå afledte
mere bevillingsbehov. Her er det vigtigt at kunne sikre en fleksibilitet i finansieringen af disse. Justeringer af forslag til finansloven for 2021. Der skal følgevirkningerne af COVID-19 ske følgende justeringer indarbejdes i forslag for finanslov for 2021. De er følgende: en justering af skønnene af indtægter fra skatter og afgifter, og ligeledes en gennemgang af det såkaldte basisbudget med henblik på mulige besparelser, der ikke medfører store konsekvenser for kernevelfærden. Og som det tredje, at rokere på anlægsbevillinger med henblik på at få allokeret midler til de projekter, der har en stor beskæftigelsesmæssig effekt her i landet. Eksempelvis inden for vedligeholdelse af og renovering af lejeboliger, dette emne vil også indgå i forhandlingerne med kommunerne om deres økonomi. Og justeringer af forslag til finansloven for 2021. Finansdepartementet vil snarest muligt fremlægge en revideret basisbudget, der afspejler den aktuelle, alvorlige økonomiske situation. Den aktuelle politik medvirker til en markant ekspansiv politik, der i sagens natur ikke kan fortsætte. Så derfor vil naalakkersuisut fortsætte sit arbejde med følgende. At få løst landets strukturproblemer, og at udvise stor tilbageholdenhed med at fremsætte udgiftskrævende forslag til efterårsmøderne i 2020. Det samme opfordres de politiske partier i Inatsisartut også at gøre. Og det var fremlæggelsen. Og således det var så fremlæggelsen ved pressemødet af landskassens likviditet med fokus på krisestyring af landskassens likviditet. Første spørgsmål fra pressen. Jens Psine Bertelsen, værsgo. Tak. I din pressemøde den 18. marts, der nævnte du, at landskassen har 1,6 milliarder af likvide midler på daværende tidspunkt. Og i dag der er de også stadigvæk 1,6 milliarder. Det vil sige, at de likvide midler er ikke blevet ændret på grund af coronakrisen. Kan det passe? Sådan kan man ikke stille det op. Som det viser, så vil vi jo have nedgang i indtægter af skatter og afgifter. De er blevet udskudt for kommuner og virksomheder og selvstyrede selskaber.
de blev jo berørte af coronakrisen. Så derfor kan vi ikke sige, at status er uændret fra 16. marts. Tallene ser således ud, men vi ved jo godt alle sammen, at der er nedgang i indtægter. Ved turismens stagnation, hvor trafikens stagnation, hvor vi har øgede udgifter, sociale udgifter, og kommunerne vil have mindre indtægter, så derfor problemerne, er begyndt at gøre deres indvirkning. Men på baggrund af en undersøgelse, så er der forskellige sager, der bliver holdt i bero, således at udgifter og indtægter, de skal jo også vægtes godt og grundigt. Så derfor arbejder vi for andre muligheder også. Tak. Forholder det sig sådan? Vi har jo ikke set regningen endnu. Så det er fordi, vi ikke har set regningen, at den ligger på 1,6 milliarder. Mit andet spørgsmål er, har I undersøgt, at ved en låntagning på 2,5 milliarder i forhold til det, en mulig skattehævning, kan det ikke bedre betale sig frem for at låntage? For højt skatteloft. Her. Omkring låntagning her. Så er det kun selvstyret. Så er det ikke kun selvstyret, det drejer sig om. Det er også kommunerne og selvstyrets selskaber. Også de kan jo få behov for låntagning. Det er også sådan nogle forhold, vi vurderer. Ved at pege på 2,5 milliard, må vi sige, at hvis covid-19 hærger i op til 18 måneder, så ved vi jo, at vi til den tid vil have behov for midler for at forhindre, at samfundet simpelthen går i stå. Og i PowerPointen, der har vi allerede vist, at frem til juli, så vil de likvide midler i landskassen, at efter juli, så vil de blive udhulet meget kraftigt og hurtigt. Så på baggrund af tingenes tilstand, hvis vi skal forsvare os selv, så er der behov for en låntagning. Det nytter jo ingenting, hvis vi hæver skatteprocenten. Vi kan jo ikke hæve skatteprocenten, hvis vi ikke har indtægter, reelle indtægter. Det er selvfølgelig en politisk opgave. Men naalakkersuisut har ikke på nuværende tidspunkt planer om at hæve skatteloft. Og jeg kan ikke se i forslaget til finanslov for næste år ved forhandling af næste års finanslov, så synes jeg ikke, at der vil være hensigter om at hæve skatten. Tak. Og Merete. Ja, Merete Lindstrøm fra Semitak AG. Har nogle af de her nettostyrede selskaber allerede på nuværende tidspunkt haft så store, eller er i så store økonomiske problemer, at I har måtte hæve lånerammen i landskassen til dem? Ja og nej, her svaret. Og mit derfor fedt. Og lufttrafikken er jo blevet minimeret i en grad, så mit trafik er ramt økonomisk hårdt. Så det, at de fik mulighed for at hente yderligere fra landskassen, så således er mit trafik berørt, uanset hvad der sker i den nærmeste fremtid. De mere selvstændige virksomheder, de andre er Nukissiorfit og Asier. Og der regner jeg ikke med, at covid-19 hærgen, på baggrund af hærgen af covid-19, at de vil have behov for ekstra tilført likvide midler. Men vi må jo se konsekvenserne, før vi beslutter noget andet.
i denne forbindelse. Tak. Hvor meget drejer det sig om til Mittefirafit? Frem til nu, så er det Mittefirafit, der de har fået tilført 100 millioner oveni i likvide midler, de kan hente fra landskassen, således at deres trækningsret ligger på 200 millioner i dag. Men problemet, hvis corona hærger i længere periode, og lufttrafikken stagnerer yderligere, så vil vi til næste år, så vil Mittefirafit simpelthen økonomisk gå i stagnation til næste år. Når vi så tænker på lufttrafikken, vi ejer jo Air Greenland 100% i dag, og vi ved, at Air Greenland med sikkerhed vil blive ramt. Og en konsekvens deraf, så vil alt efter, hvor stort behov Mittefirafit har, og alt efter, hvor længe krisen kommer til at vare, så vil begge disse selskaber få behov for at få tilført midler fra landskassen. Tak. Her i din fremlæggelse var du til dels ind på jeres forestilling om fremtiden, om 30% og 60% indvirkning. Nedgang, 30-60% nedgang. Når vi ser på frem til juni her, de der indkom, når vi tænker på udhuling af vores 1,6 milliarder frem til den tid, kan I sige, hvordan, hvor sund vores landskasse vil have det frem til den tid, tak? Selvfølgelig. Alt efter, hvor længe covid-19 hærger. Det store spørgsmål er jo, hvor længe det kommer til at vare, for at kunne vurdere, hvor store miler vi vil få behov for at tilføre. Man kan sige, at hvis den kommer til at hærge i længere tid, så vil vi få større behov for miler, tilførte miler. Så derfor ved vi, at hvis den krise, jo længere tid krisen varer, så vil det koste yderligere for alle i landet. Så derfor renter og afdrag skal vi jo også betale efter en låntagning. Dem skal vi også regne med ved en eventuel låntagning. Tak. Altså, for at sikre Grønlands økonomi, det du var inde på før også, når vi tænker på det, Naalakkersuisuts næste tiltag. Kan du fortælle mig, hvad Naalakkersuisuts næste tiltag vil blive? Her tænker jeg også på, for eksempel, efter nedlukningen af landet og genåbningen af den igen, og støttepakkerne til virksomheder eller andre, omkring disse eller andre forhold, har Naalakkersuisut planer om at gøre yderligere via hjælpepakker og andre forhold. Som vi sagde, så har vi i Naalakkersuisut nu i landskassen. Vi er i gang med at vurdere vores kassebeholdning. Indtægterne vil blive berørt. Også udgifter. Der må vi altså revurdere, hvilke udgifter der virkelig er behov for, og for at kunne vægte, hvilke projekter, der giver arbejdspladser, vil blive prioriteret i højere grad. Også at landskassen, en stor opgave er også at få milerne bredt ud i landet. Og som det næste er det store spørgsmål, covid-19's hærgen. De hjælpepakker, der gælder nu, er jo straks og nu tiltag, må vi anse dem som om. Nye
nye ting, der vil ske efter sommeren, må vi vurdere til den tid, hvad der skal ske over for virksomheder og arbejdstagere, lønmodtagere. Om disse hjælpepakker skal tilføres nye hjælpepakker, der vægter vi sådan nogle spørgsmål lige nu. Her må vi regne med, at trafikken er i nedgang, turismen er ramt uheldigt, og fiskeriet er også i gang med at blive berørt. Priserne er i frit fald, var vi ved at sige, på grund af den økonomiske udvikling på baggrund af krisen. Så derfor så vil landets økonomi blive berørt. Enten mindre eller i højere grad. Alt efter længden af krisen her. Tak. Du har ellers nævnt her, at disse 2,5 milliarder vil låneoptaget af 2,5 milliarder. Men de hjælpepakker, I har i gang og nævnt allerede, er der andre muligheder for, udover låntagning fra udlandet, er der andre muligheder for at finde disse miler på andre måder? Som vi sagde, låntagningen der kan vi ikke komme udenom, har vi allerede sagt. Men hvor hårdt vi bliver ramt. For at blive ramt så lidt som muligt, så er der behov for at sænke udgifter, hvor det kan lade sig gøre. Kan vi ikke gå udenom. Serviceringen af befolkningen, som det foregår i dag, må vi bevare. Det er væsentligt. Men som vi siger, hvad er nødvendige udgifter, og hvad kan vi udskyde? Kun de allernødvendigste skal vi koste på. Kun de, der er nødvendige for at holde samfundets hjulene i gang, skal vi prioritere som første udgifter. Tak. Og tak. Virksomheder, der er i risiko for at gå i betalingsstandsning eller gå konkurs. Turismevirksomheder og transportvirksomheder, de er hårdt ramt. Her omkring fonden smiler. Berørte fond smiler. At få disse miler, det er en målsætning for naalakkersuisut, at få disse miler ud af arbejde. Men selvfølgelig renovering. En renovering er jo vitterligt kun en renovering og skaber ingen, så at sige, vedvarende økonomi. Hvad med disse virksomheder, der er i økonomiske vanskeligheder, en yderligere hjælp? Er det ikke på sin plads at prioritere hjælp til de virksomheder, der så at sige økonomisk er i knibe nu? Tak. Selvfølgelig turismevirksomheder og transportvirksomheder. Der er behov for at hjælpe disse, og de vil også modtage hjælp. Men på den anden side set, udlejningsboliger, der bliver renoveret. Hvis det skal udskydes, renovering af udlejningsboliger, så må man regne med, at en senere renovering vil blive dyrere. Så derfor i vægtningen her kan man ikke sige, at en udskydelse af renoverings- og anlægsopgaver skal stoppes for at hjælpe nogen. Vi bør kunne gøre tiltag over hele linjen. Så her i denne forbindelse, så vil jeg ikke ind på, hvad vi skal prioritere og hvad vi skal nedprioritere. Men selvfølgelig ved en prioritering, så kan man jo selvfølgelig politisk vurdere, hvad man bør prioritere som det første, eller hvad man må nedprioritere. Så på nuværende tidspunkt kan jeg ikke sige
hvad vi skal prøve at undgå, eller hvad der skal ske. Tak. Og jeg skal lige uddybe her. Selvom man ikke helt stopper helt af projekter, fordi I taler vist om, at skabe arbejdspladser her, eller få milerne ud af arbejde. Landets økonomi, hvis det bliver svækkes, og hvis erhvervene får mindre betalingskraft, hvordan kan så en låntagning kunne være rentabel for landet? Hvad er vores sikkerhed? Hvad er vores sikkerhed, hvis vi låntager på 2,5 milliarder, og for at sikre, at vi en hurtig tilbagebetaling af den låntagning på 2,5 milliarder? Landskassen. Hvis vi ser på gælden, landskassen har i dag for bruttonationalproduktet, i forhold til bruttonationalproduktet, så har vi en lille gæld forholdsvist. Så derfor, i forhold til landenes normale bruttonationalprodukter, så er det. Jamen det er, når man vægter låntagning i det store udland, så vægter man ved sin egen bruttonationalprodukt. Vores låntagning ligger på langt under vores bruttonationalprodukt. Vi snakker om en stor låntagning på 2,5 milliarder, men vores landskasses og vores nationale og de miler, vi skaber som land, der er omkring 18 milliarder kroner. Hvis vi ikke når disse 18 milliarder, så vil vi jo selvfølgelig ikke blive sikret ud i lang fremtid. Men selvfølgelig ved en låntagning og tilbagebetaling og afdrag af disse lån, hvor stor tilbagebetaling vil være, vil også være det store spørgsmål. Men set under et, så har vi råd til at tilbagebetale en låntagning på 2,5 milliarder. Tak. Og Merete Lindstrøm. Jeg skal bare lige først have på det rene, om I er ude på at bede Finansudvalget om tilladelse til at låne op til 2,5 milliarder nu, eller hvad det var, der blev sagt i forhold til, at I ville bede om lov til at låne op til 2,5 milliarder. Inatsisartuts finansudvalg, skatteudvalg selvfølgelig, har allerede for et stykke tid siden omkring en undersøgelse af kassebeholdningen, da vi startede opgaven, er blevet orienteret, altså det relevante udvalg, også fra Naalakkersuisut har, og vi har anmodet om en kompensation til at kunne låntage fra udlandet til udvalget. Så derfor ved opsøgning af muligheder. Sagen er begyndt. Jeg kan ikke se på stående, at låntagning er ikke lige rundt om hjørnet. Det store spørgsmål vil være renter og afdrag. Dem skal vi jo også først have undersøgt, og det er vi i fuld gang med nu. Så derfor kan jeg udtale mig decideret angående dette på et meget senere tidspunkt. Tak. Så. Apollo. Ilulissat er den største turistdestination i Grønland, og borgmesteren i Avannaata Kommune er fremme med udmelding om, at der måske tiltag, hvis der ikke snart kommer turister i nær fremtid, og turismeselskaberne vil få behov for tilførte yderligere miler, og altså nye hjælpepakker. Har I mulighed for at igangsætte andre hjælpepakker end dem, I nu har i gang? Tak. Inden for turismen. Problemerne inden for turismen gælder ikke kun for Ilulissat. Den gælder for hele landet.
Altså turismeselskaber, det er jo overnatningsfaciliteter, restauranter og transportselskaber, kulturaktiviteter. Alle er berørt. Det er ikke kun Ilulissat, vi tænker på, når vi tænker på turismen. Men det er oplevelsesrejser inden for turismen og servicefagene og restauranter og transportselskaber. Det er tydeligt, at de alle sammen har behov for støttemidler. Så derfor regner vi med, at vi frem til sommer, så vil vi se på, hvordan øgede miler, yderligere hjælpepakker vil der være behov for, og det undersøger vi frem til sommerens hældning. Tak. Milerne i disse har I undersøgt, kan I sige, hvor mange miler, der må bindes til disse yderligere hjælpepakker, hvis det var tilfældet? Tak. Milerne kan jeg ikke, eksakte tal har jeg ikke på det. Men disse 2,5 milliarder, vi nævnte her, hvis covid-19... Det er jo, hvis covid-19's hærgen strækker sig længere ud i fremtiden. Det er jo et forsigtigt gæt. Så de udgifter, der vil være behov for i en længere periode, dem har vi også i tankerne. Det er jo ikke kun disse miler, vi skal læne os op af. Vi har jo også en finanslov, vi skal revurdere og se på, hvad vi kan prioritere, og hvad vi kan nedprioritere. Og det centrale her vil være, at forhold for samfundsborgerne, de ikke bliver forringet. Tak. Du nævnte selv, at fiskerierhvervet også begynder at blive presset nu. Flere virksomheder melder om, at fryselagerne begynder at blive fyldte, fordi det er svært at afsætte deres produkter, og trawlerne de omlægger deres produktion fra skalrejer til industrirejer, som jo er en meget lavere indhandlingspris, de får for. Det vil betyde selvfølgelig nogle lavere indtægter i form af afgifter til landskassen. Har I lavet en vurdering på, hvor meget I regner med, er mit ene spørgsmål. Mit andet spørgsmål, det er, KNAPK har lige været ude med en melding om, de ønsker hjælpepakker til fiskerierhvervet, fordi der nu også er problemer for fiskerne i forhold til lavere indhandlingspriser. De foreslår, at man kunne lave en hjælpepakke, hvor man for eksempel giver noget tilskud til indhandlingspriserne. Kunne det være en mulighed? Når vi tænker på fiskeriet, så er vi frem til nu. Det, vi allerede kan se nu, det er på den baggrund, at vi regner med, at indtægterne vil falde inden for fiskeriet. En forsigtig skøn, så vil vores indtægter dale med omkring 100 millioner. Det er det, vi skønner. Men vi kan jo ikke allerede på nuværende tidspunkt se, at brugerne på verdensplan, dem der spiser fiskeprodukter, om hvorvidt de bruger mindre fiskeprodukter på grund af, som konsekvens af covid-19. Det store spørgsmål her vil være, hvor hurtigt økonomien på verdensplan vil vende tilbage til normale tilstande. Men ingen tvivl om, vi kan ikke komme udenom, at der sker ændringer. Tak. Ved kystnært fiskeri, så har KNAPK, så er der indhandlingsstøtte, hvorvidt KNAPK, hvordan jeg skal svare KNAPK på sådan en anmodning, kan jeg ikke svare på nu. Når der sker noget ekstraordinært, så skal finansloven
så har der før været arrangeret sådan nogle støttekroner til indhandlingspriser. Her vil jeg lige se udviklingen af forholdene, før jeg beslutter, eller så at sige, kan forudsige sådan noget. Prisernes udsving kan naalakkersuisut ikke gøre noget ved. Men selvfølgelig også de fisk, der bliver indhandlet. Skiften i disse kan vi jo politisk, så at sige, gøre indvirkning omkring. Men selvfølgelig, vi skal selvfølgelig vurdere i de problemer, der gør sig gældende for fiskeriet, for at se på, hvor stort behov der vil være for støttekroner til fiskeriet. Tak. I forhold til at prioritere, hvilke planlagte projekter, der skal udskydes eller droppes helt, så har du før meldt ud, at vandkraftværker var et af de projekter, der skulle udskydes. Men det har jeg lidt svært ved at få bekræftet, at det er besluttet, eller om det bare var en idé. Så det vil jeg gerne høre, om det er besluttet, for det første. For det andet, hvordan vil I beslutte, hvilke projekter, der så rent faktisk skal udskydes eller droppes? Er det noget, I vil gøre i samarbejde med Inatsisartut på samlingen? Eller er det noget, I vil gøre til møder med formændene for de forskellige partier? Eller er det noget, I vil gøre i koalition med jeres støtteparti? Helt klart. Helt klart, så skal vi revurdere vores finanslov nu, og tilpasse finansloven nu. Og det er vi i gang med nu. Og ingen tvivl, i løbet af sommeren, så vil vi kunne fremkomme med, hvor vi kan lave ændringer. Det er rigtigt, at store anlægsopgaver, vi har peget på muligheden for at udskyde store projekter, vandkraftværksprojekter, der kan udskydes til næste år. De bliver udskudt til næste år. Der er selvfølgelig ikke taget endelig beslutning her. I finansloven, så vil udgifterne, de er på over 7,7 milliarder. Og indtægterne ligger også deromkring. Så derfor her omkring omrokeringsmuligheder er der forskellige ting af. Og landskassen har råd. Og vi har råd til at omrokere med vores likviditet i tankerne. Så derfor støttepakkerne, der kører nu med 257 millioner kroner og skattemæssige og afgiftsmæssige indtægter, der bliver udskudt, koster os landskassens miler forløbig. Så derfor hjælpepakkerne nu og ved udsving i indtægterne gør jo, at det er over 0,5 milliard, vi taler om her og nu. Men selvfølgelig har vi jo likvide miler i landskassen, som vi kan benytte til, hastende udgifter. Her vurderer vi også, at muligheden for at udskyde vandkraftprojekter med 1 år i forløbet. Først til sommer, så vil det ligge klart, hvordan udgifterne vil se ud. Så derfor kan jeg ikke på stående sige, at vi først til efteråret ved forhandling af en ny prioritering i finanslov sker til efteråret. For vi ved jo, at ved forårssamlingen, der vil vi ikke have nok materialer til, der kan danne grundlag for en beslutninger, vi tager. Det er jo efterårssamlingen, der så at sige danner grundlag, fundament for økonomien her. Det er jo kun Inatsisartut, der kan ændre på en beslutning taget i Inatsisartut. Men inden for dette, så har Finans- og Skatteudvalget fra naalakkersuisut anmodet Finans- og Skatteudvalget i Inatsisartut
om at kunne omrokere. Det er jo Inatsisartut, der i sidste ende skal nyvurdere ændringer i prioriteringerne her. Tak. Tilbage til Mittaffarafit ved coronavirusproblematikken. Når eller de nye lufthavne bliver åbnet i 2023, påvirkning for deres økonomi. Har I så at sige budgetteret med de problemer, de kan have på baggrund af coronakrisen? Hvordan deres indtægter vil være, de nye lufthavne? Forsigtigt skøn har vi foretaget os selvfølgelig. Og milerne her kan jeg jo ikke på stående så at sige vurdere, hvor store miler der vil blive behov for resten af året eller i fremtiden. Men vi er åbne over for, at de nye lufthavne og andre virksomheder, der vil blive hårdt ramt, der vil vi være forberedt på at hjælpe disse også. Tak. Lille opfølgende. De nye lufthavne. Vi regner stadigvæk med, at de nye lufthavne, de åbner i 2023. Er det noget, vi fortsat regner med? Tak. Galassi Airport er... Det er kun Galassi Airport, der kan svare på det spørgsmål. Men selvfølgelig. Ja, det er ikke gået mig forbi, at COVID-19's hærgen, så er de begyndt at udskyde nogle af deres projekter, så at sige, delprojekter. Så derfor kan jeg ikke på stående sige her, at hvor store forsinkelser det her vil afstedkomme i sidste ende. Her er det vigtigt at sørge for, at projekterne ikke stopper og går i stå. Der er jo bundet skatteindtægter og afgiftsindtægter på baggrund af den. Så derfor er det vigtigt, at dette store projekt ikke går i stå. Tak. Og Jens Signe. Og tak. I lover kommunerne, på trods af, at deres skatteindtægter er i nedgang, at støtten til kommunerne, eller bloktilskuddet til kommunerne, vil bibeholdes i høje stadie, det er endnu. Men kommunernes så at sige, konsekvenserne på kommunerne økonomisk. Hvad har I fra Naalakkersuisut? Hvad har I liggende klar til kommunerne, ud over det, I allerede nu har lovet for kommunerne? Har I noget i baghånden for uden disse? Tak. Låntagningen af miler. Der er kommunerne medtaget i budgettet omkring en mulig låntagning. Så derfor kommunernes indtægter kender vi allerede i dag, hvor meget de er. Og her kan vi allerede forestille os ved en indtægtsnedgang, hvor uheldige konsekvenserne kan være for kommunerne. Det skal vi også budgettere med. Så derfor kommunernes økonomi følger vi med fra dag til dag faktisk. Og andre virksomheder, vi har, der er under selvstyret, dem følger vi også til dagligt, hvorvidt de kan blive påvirket økonomisk af krisen her. Men selvfølgelig her, bloktilskuden til kommunerne, skal de bibeholdes i det stadie, de er i dag, men vil der være økonomisk den der med deling af byrder og økonomi i kommunerne og selvstyret imellem, bliver der ændret på den balance, der er i dag? Tak. Jeg kan ikke på nuværende tidspunkt sige,
hvor hårdt kommunerne vil blive ramt af i deres bloktilskud af problemerne her. Men ingenting er sikkert, at vi vil gerne opnå mindst mulig konsekvens for befolkningens servicering, også fra kommunernes side. Så derfor, uden at love noget, så kan jeg på nuværende tidspunkt sige, at der er mange punkter, vi skal være forsigtige omkring, også hvad støttemidler angår. Tak. Opfølgende. Lovgivningsmæssige forpligtelser omkring serviceringen af befolkningen, samfundet, de skal ikke berøres. Skal befolkningen regne med, at deres pensioner og deres førtidspensioner og andre sociale ydelser, der er lovgivningsbundne. Hvad ved vi? Hvad kan vi regne med af ændringer omkring disse? Tak. Vi skal sige klart fra Naalakkersuisuts side. Vores lovgivningsmæssige forpligtelser vil blive ikke ændret, med mindre Inatsisartut lovgiver på anderledes. Så derfor kan jeg sige på nuværende tidspunkt, udgifter til pensioner og andre hjælpemidler, de takster, der foreligger i dag, de vil blive bibeholdt, med mindre Inatsisartut beslutter anderledes. Tak. Således kan vi slutte vores pressemøde, og vi takker for at I gav jer mulighed for at være til stede til pressemødet her, og have en god dag.